Hey, Nicolai Helleberg her. Anden lidt af mig video. Fulde navn er faktisk Nicolai Hassing Helleberg. Jeg er 13 år gammel. Bor på Nordsjælland, Danmark. Selvfølgelig. Helsingør. Jeg er 13 år. Har de bedste venner og veninder i verden. Jeg er 1,55 høj. Og jeg ikke altid ser sådan her ud. Jeg plejer at gå sådan her. Men altså, jeg vil ikke tilbage. Og gå op og loader. Sing og sige, you what the fuck is that day? Det er jo fucking spidser. Den stil var også fandme ikke nogen, der kunne lide. Heller ikke mig. Og til dem her har jeg fået min ekskæreste Kia, mens vi stadig var sammen. Den betyder stadig meget for mig, for hvis jeg nu en dag mister hende som ven, så er det eneste minde jeg har, men det er også en rigtig fed kat. Men jeg er ikke gået med den, siden jeg blev overfaldet for nogle måneder siden, 2 måneder siden cirka, nede i Multiparken. 2 15-16-årige drenge kommer og overfaldt mig. Det er selvfølgelig tilbage samme dag. Men jeg har en lillebror. Nå vent, det er mig. Det er mig. Prøv at se, jeg er klam. Jeg er klam ikke. Det er der lillebror. Mikkel. Jeg er 6 år gammel. Går på samme skole, som jeg går på. Snæsen skole, afdeling Evinger. Jo. Der er ikke så meget mere at fortælle, tror jeg. Jo, yndlingsfarve, blå. Yndlingssmag, lyserød. Det er hindbær. Hindbær. Yndlingsis, chokoladeis. Yndlingskage, chokoladekage. Jeg bryder mig ikke selv om slik. Det har jeg aldrig gjort. Det er en forbandelse, kan man godt kalde det. Men jeg kan lide popcorn, chips, mest til Pringles. Og det er det eneste mærke, chipsmærke, der ikke sælger luft. Og selvfølgelig kan jeg lide chokolade. Mabu. Slice ned. Og som I nok kunne høre på jer, der kender PewDiePie, så er jeg sådan en stor fan af PewDiePie. Hello bros, my name is PewDiePie. Der er også der på PewDiePie. Lytter meget til rap, Neon og Bulldog, men nogle gange lytter også til Big Time Rush. So gotta living big time. Lol. Der er rigtig mange af mine venner, der siger, at jeg stjæler, er kriminel, tager stoffer, ryger, drikker. Altså for helvede mand, jeg er 13 år gammel. Jeg gider ikke ryge, jeg har faktisk gjort det 1 gang. Jeg er specielt stolt af det. Nej. Og det er kun 1 cigaret heldigvis, og det var fedt. Så jeg drikker ikke, fordi jeg har ADHD og tager medicin, og det er ikke noget, du skal mobbe mig med, for jeg har svært nok liv i forvejen. Mange tak. Stoffer, hvad fanden kan man få det hen? Altså, det skal jeg kan have noget med at gøre. Kriminalitet, skud i hovedet. Og hvad var det sidste år, jeg stjæle? Det eneste jeg stjæle, det er sådan der lille bog fra børnehaven, altså. Wow, badass. Og jeg er nok lavet med til min skæve tænder, ikke? Jeg er stolt af den. Og jeg har bøjle. Det er en ganebøjle. Og bagefter skal jeg have en nakketræk. Og ved du, jeg har det bedste venner i verden. Og det har du sikkert også.
Og det er godt at have venner. Hellere for mange venner, end for lidt. For man kan ikke have for mange venner. Det er fedt. Det er fedt. Så fedt. Jeg kan godt lide at spille Xbox, men ikke for meget. Jeg kan godt lide at hænge ud med venner og veninder. Skrive meget. Jeg er meget på Facebook, Skype, Snapchat. Hvor er det pinligt, jeg tror lidt over mere. Og på Facebook hedder jeg Nikolaj Henneberg. Nicolaj. Henneberg staves lige ud af landevejen. Skype, det samme. Ingen store bogstaver, bare trukket sammen. I et Nikolaj Henneberg. Snapchat, Nikolaj HH123. Mit privatnummer, det får jeg nok senere, så der er ikke nogen, der laver telefon ens. Og vel altså. Fuck that shit. Jeg plejer normalt ikke at bande i videoer. Det er også meget ked af, at I skulle høre på. Bander meget uden for videoerne. Eller videoen. Og jeg er meget retarderet. Jeg er ikke hyperaktiv ADHD. Jeg kan godt lide at spille Minecraft også. Minecraft. Tja. Tror du det? Og like videoen. Tommel up. Thumbs up, baby. Please abonner mig. Please, så rigtig sød. Så abonner mig. I will love you if you abonner mig. Lol. My English is not very good. David. Men altså, ses til uge. Håber I abonnerer mig og liker min video. Skriv en sød kommentar. Positiv, ingen negativ. Jeg hader negativitet. Og så ansøger mig på Snapchat, Skype og Facebook, så vil jeg blive rigtig glad. Elsker at lære nye personligheder kende. Elsker at lære nye mennesker, se nye ansigter. Ja, det er bare generelt bare det bedste, jeg ved. Og næsten 8 minutter. Vi går helt op på 8 minutter. 5. 6 bros.